Man tager simpelthen sætter sig ud i sin bil, og så kører man over 1 eller 2 broer, alt afhængig hvor man bor i Danmark. Så kører man til Ystad i Sverige. Fra Kastrup, det tager en time at køre til Ystad. Og så tager man færgen til Bornholm, og den tager 5 kvarter, så er man på Bornholm. I Rønne, Indre Rønne by, som overlever både bombardementet for krigens tid, og i fantastisk hyggeligt og flot. Det ligger derovre i Nexø. Jeg synes, der er så mange steder, ikke midt på landet, og hvor der er flot Rytterknækken, Almingen. Jamen, vi kan blive ved. Det er jo alt sammen inden for vores afstand her, campingpladsen. 25 kilometer, en halv times kørsel, så er man et nyt sted hele tiden. Men selvom vi bor på Bornholm, så er vi også, ynder vi også at være turister på egen ø. Og det er også derfor, vi vælger at tage her til Gudhjem og har det rigtig fint med det. Og har ikke et synderligt stort behov for at skulle sige, at nu er vi taget langt væk. Det er lige så meget formen og det at være sammen. Det startede med, at vi havde blomsterforretning før tiden, og så synes vi ærvede lidt for meget, så skulle vi have en campingplads, så vi kun skulle ærve cirka 3 måneder om året, troede vi. Men så blev det ikke. Så vi købte den her campingpladsen i 89, Sandnes Familiecamping. Den hed dengang Kongens Mark Camping, men den var træt og nedslidt plads, og det var ældre mennesker, hvor mange havde dø, og konen havde ikke lyst til campingpladsen mere. Så det var helt gamle faciliteter med træk og slip, gas, komfurer og ja, meget, meget brugt plads. Så gik vi i gang med at renovere vores servicebygning og fik lavet lidt tidsvarende toiletter og vaskekabiner. Så et par år efter så bygger vi vores svømmebassin. Jeg er åben for dig. Det må du meget gerne, ja. Vi har i mellemtiden også fået lavet de første hytter. Og det var faktisk nok det, der var med til succesen på vores campingplads. Fordi vi var den første på Bornholm, der havde svømmebassin. Og så siden så har vi bare lavet om efterhånden, som vi synes, at vi har tid og lysthed og rotid selvfølgelig. Det har jo været en drøm i flere år at lægge de 2 campingpladser sammen, og så pludselig så kom det til salg, og så var alt det andet, så lod ligen til benet, og så købte vi den, og så den var så meget træt og nedslidt, hvor vi er for vores bygget op. Men så har vi fået renoveret den, lavet helt nye servicebygninger. Vi har her nu lavet en helt nye, ret store, lækre luksushytter. Vi har ryddet op på campingpladsen, fritlagt en masse klipper og fået udsigt ud over det hele, så vi synes, det er blevet et fantastisk naturområde. De nye hytter, det er jo kommet med, at vi må lave 30 kvadratmeter hytter, når vi ligger inden for strandbygningen. Og vi er i gang med at bygge 20 hytter, vi har lavet de første 12 her i år.
Og der er rigtig god plads. De ligger jo på skrånende terræn og har en fantastisk udsigt. Nørden kan man se helt til Christiansø fra. Vi har også lavet nørnehytterne over med spabad i, og de er indrettet på 2 forskellige måder, så der er både til det ene og det andre behov. Stjerneregler kom, så var jeg meget organisationsinteresseret af, og så i DFK's bestyrelse. Og jeg påpegede flere ting, som små campingpladser ikke kunne blive 4 stjerner på. Og så gik det der i mig og sagde, jamen vi skal se, om vi kan blive 4 stjerner, og der skal nogle gode faciliteter til. Der skal være orden på pladsen. Det skal bare fungere alt sammen. Og vi skal have en lignende god campingplads og se, om der kan blive 4 stjerner. Og det lykkedes for os. Så har vi så fået en ny 24 meter vandrutsjebane på. Vi har udvidet bassinområdet, så vi har ca. 200 kvadratmeter vand overflade. For lavet en stor solterrasse og helt nyt moderne teknik til svømmebassinet. Vi har delt camppladsen op i, så vi har campvogne liggende i området for sig og telt i området for sig, for at ligesom at telten ikke skal føle sig lukket inde. Vi har også steder, hvor vi ikke må have campvogne liggende på grund af naturen, hvor vi kun må have teltområder liggende. Så derfor har vi delt op, og så har vi hytteområder på den meget skrånende terrænger, hvor man så har udsigt hele vejen opad, så det passer ret godt sammen. Vi har 250 enheder på camppladsen, og så er vi omkring de der 700 op til 900.000 mennesker, kan der være, når vi topper i højsæsonen. Ikke en stor campingplads i Danmark, en ganske almindelig campingplads, vil jeg nok sige, men måske stor på Bornholm. Ja. Vi er ikke så primitivt anlagte, så vi vælger de her mere natursteder, så vi vil godt have noget komfort, og synes, at det er lækkert, at der er flotte servicebygninger, og at der er nogle gode faciliteter til børnene, hvor det både er klipperne ud til vandet, som de gerne klatrer på, og så også gode badefaciliteter og swimmingpooler og gode legepladser. Vi skal også på legepladsen igen. Ja, det skal vi i hvert fald. Der er faktisk sådan en legeplads, hvor den er indendørs, Nora. Den har du slet ikke set. Nej. Skal vi ikke gå op og se på den så? Ja. Hvad siger du til det, Vilas? Skal vi prøve den der, vi lige kiggede på lige før? Så den ikke lidt spændende ud? Jo. Skal vi så ikke bare gå derop? Så tager jeg min kaffe med. Der er jo hoppepuder, der er mooncart, der er bullbane, og se, der er jo vores nye minivandland, som er meget attraktivt. Og så er der naturen, klipperne. Bella, de elsker at klatre rundt på klipper. Og det er bare en anden kage. Vi havde set pladsen før, så vi vidste sådan, hvad det var, vi kom til. Men det er jo et super lækkert sted. Altså, det er helt i orden. Og så bor vi lige herned til klipperne. Det er jo bare lækkert. Og kan lade ungerne løbe. Og så kan vi holde øje med dem op fra forteltet. Det er meget lækkert. Der er jo alt. Der er jo fjernsynsstår, der er billard, der er motionsrum, der er en spabad, der er sauna. Så er der nogle gode faciliteter for brusebad, for køkkener. Jeg ser, hvor meget de kommer til at fylde. Så rører de i blodvand igen, og det er godt. Vi har en helt ny servicebygning, som er helt oppe i toppen og de bedste, og hvor en fantastisk børneafdeling, kæmpe køkken derovre, stor grillterrasse, som går ud i køkkenet, og samtidig med så sidder man og tjekker ud på noget, der ligner Gardasøen eller lignende. Det er sådan meget nede på jorden, ikke? Og man kan ikke en hel masse, man skal heller ikke en hel masse. Man skal bare være sammen og
nyde at være sammen. Det tror jeg, det er vel meget det. Ja, altså det er jo afslappende, og det er netop det der er ikke sådan synderligt meget, og man kan sidde og kigge på klokken, og den går og går, og man får egentlig ikke udrettet af alverden. Men omvendt så er vi også, altså vi er nok også af den nyere generation. Altså vi har vores smartphones med og kobler os på nettet, og ungerne de ser film på YouTube. Så det er ikke sådan så, at vi går helt i pagt med naturen. Altså vi er stadig også koblet op, og kan fint slappe af med det. Og ser det også som en mulighed for at oplyst og kunne lige finde ud af, hvornår er det indkøbsmulighederne de lukker og slukker, og hvornår er det, vi skal have købt vores pizza og sådan nogle ting. Så. Der er internet faktisk stort set på hele pladsen. Der kan være enkelte døde steder, det kan der altid være, men stort set på hele pladsen har vi internet. Selvfølgelig beliggenheden. Vi ligger også et ret godt sted. Vi har en flot natur her, direkte ned til vandet. Og synes jeg, vi har en god atmosfære på camppladsen. Vi har nogle rigtig søde gæster, og det betyder rigtig meget. Det er placeringen, altså i forhold til naturen, ikke? Ja, at der er klipperne lidt foran, og der er også noget sandstrand, og ja. Jeg var lige ude at løbe her tidligere, det var også bare flot strækning hele vejen. Så det kan man også. Og man kan lege cykler, man kan køre ud i naturen og se, hvad man har lyst til at se på Bornholm. Man kan cykle til Middelaldercentret, Østerlars Rundkirke, Glasspusteri, Kunstmuseum. Man kan se alt inden for 5 kilometer. Der er fantastisk meget at se på. Og det er jo, der er jo kort afstand til Gudhjem by også, ikke? Så det er ikke, man kan godt cykle eller gå derind, hvis man skal bruge for at handle.